Kære publikum, i denne tid skal I nu overvære en gudstjeneste med de 9 læsninger og Ulkebølkort give koncert og synge sammen med kirkegængerne i Nybøl Kirke. Til slut bringer vi historien om julehjertebyen i Områ. Vi fra DK Syd ønsker jer hermed en rigtig god jul og et godt nytår. God fornøjelse. Kære kristne, lad os i dag berede os til at fejre den kommende højtid. Lad os berede os til at høre det glædelige budskab. Vi vil høre og mærke de forjættelser, de løfter, som Gud i historien har givet os. Og da Gud elskede verden fra skabelsens første dag, til frelsen kom til jorden i barnet i Betlehemstad. Lad os høre den hellige skrifts ord om, hvad der os mennesker lovet og givet. Lad os høre det ikke blot for os selv, men for hele den nødlidende verden. Lad os høre det for fattige, for ensomme, syge og anfægtede. For dem, som ingen tager sig af, for hjemløse og flygtninge, for forurettede, for dem, der blev svigtede, også af kristne mennesker. For dem, der endnu ikke har hørt evangeliet, eller endnu ikke tør tro det. Og alle sådanne er Kristus født. Til dem er Kristus givet. Lad os fejre julen sammen med dem, der har det svært. Med dem, der med os lytter til det glædelige budskab om Gud, der blev menneske. Ordet, der blev kød og tog bolig blandt os. Barnet, der blev født. Lad os lytte til det glædelige budskab, at vi må forenes med englene, og alle magter, og med alle, som på jord takker og lovsynger for Guds barmhjertighed.
skabte Gud himlen og jorden. Jorden var dengang tomhed og øde, der var mørke og urdybet, og Guds ånd svævede over vandene. Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Gud så, at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen første dag. Gud sagde, lad os skabe mennesker i vores billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han dem, som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem og sagde til dem, bliv frugtbare og talrige, opfyld jorden og underlæg jer den. Hersk over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Denne morgens mulighed, vi har luft i vore lunger, en øjne ud og tunger, levende og glade unger. Denne morgens mulighed, denne morgens mulighed, denne morgens kærlighed. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt. Og den spurgte Gud, har Gud virkelig sagt, at ikke må spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven. Men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise ved af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden, vi skal ikke dø. Men Gud ved, at da I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Kvinden så, at træet var godt at spise af, og tiltrækkende at se på, og det også var godt at få indsigt af. Og hun tog af frugten og spiste. Hun gav den også til sin mand, der var hos hende, og han spiste. Der åbnede deres øjne, og de opdagede, at det var nøgne. Derfor syede de figenblade sammen, og bandt dem om livet. Da sagde Gud Herren til slangen, fordi Gud har gjort dette, fordi du har gjort dette, skal du være forbandet blandt alle kvæg og blandt alle vilde dyr. På din du skal du krybe, og støv skal du ære alle dine dage. Jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem dit afkom og hendes. Hendes afkom skal knuse dit hoved, og du skal bide hendes afkom i hælen. Til kvinden sagde han, jeg vil gøre dit svangerskab plagefuldt og pinefuldt. I smerter skal du føde børn. Du skal begære din mand, og han skal herske over dig. Til Adam sagde han, fordi du lyttede til din kvinde og spiste af det træ, jeg forbød dig at spise af, skal ærejorden være forbandet for din skyld. Med møje skal du skaffe dig føde alle dine dage. Tør og tissel skal jorden lade spille frem til dig. Og du skal leve af markens planter.
I dit ansigts sved skal du spise dit brød, indtil du vender tilbage til jorden. For af den er du taget, og af den er du skal, og til jord skal du blive. Så sendte Gud Herren dem ud af Edens have til at dyrke af jorden, så de var taget af. Han gjorde mennesket ud, og øst for Edens have anbragte han gruberne og det lynende flammesværd til at vogte vejen til livets træ. Mundus venum atus est, a Christo renante,
Men der skyder en kvist fra Isais stup, et skud går frem fra hans rod. Over ham hviler Herrens ånd, visdoms- og indsigtsånd, råds- og styrkesånd, kundskabs- og gudsfrygtsånd. Han lever og ånder i frygt for Herren. Han dømmer ikke efter, hvad hans øjne ser, fælder ikke dom efter, hvad hans ører hører. Han dømmer de svage med retfærdighed, fælder retfærdig dom over landets hjælpeløse. Han slår voldsmanden med sin mundstok, og med løvernes ånde dræber han den uretfærdige. Retfærdighed er bæltet om hans lænder, trofasthed bæltet om hans hofter. Ulven skal bo sammen med lammet, panteren ligger sammen med kide, kalv og ungløbe græsser sammen, en lille dreng vogter dem. Kogen og bjørnen bliver venner, deres unger ligger sammen, og løven æder strås og oksen. Spædbarnet leger med slangens hul. De lille barn stikker sin hånd ind i hukormens hul. Ingen volder ondt eller ødelæggelse på hele mit hellige bjerg, for landet er fyldt med kundskab om Herren, så vandet dækker havets bund. For den dag skal en Isais rodstød stå som et banner for folkeslaget, og til ham skal folkene søge, og hans bolig skal være herlighed. Thank you.
Thank you.
For det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive. Sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til det i herberget. Grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk hærskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Og da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden, lad os gå ind til Bethlehem og se det, der er sket, og som Herren har forkyndt os.
De skyndte sig derhen, og de fandt Maria og Josef samme barnet, som lå i krybben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til dem om dette barn. Og alle, som hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grundede over dem. Så vendte hyrderne tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det var blevet sagt til dem. Til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn. De er ikke født af blod, ikke af kødsvilje, ikke af mandsvilje, men af Gud. Og ordet blev kød og tog bolig blandt os. Og vi så hans herlighed, en herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Thank you.
skal have det stille over for hinanden, som var i Kristus Jesus. Han, som havde Guds skikkelse, regnede det ikke for et rov at være lige med Gud. Han gav afkald på det, tog hans tjener skikkelse på og blev menneskelig. Og da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig og blev lydig indtil døden. Ja, døden på et kors. Derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navne over alle navne. For i Jesu navn hver knæ skal bøje sig i himlen og på jorden og under jorden. Og hver tunge bekende, Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Herren vil sige dig og bevare dig. Herren lader sig ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og giver dig fred.